Så kan vi lige så godt bare blive med at snakke med væggen på mit værelse. Altså. Hvad fortæller du der væggen? Det, der skete, det var forfærdeligt. Og det er der ikke nogen mennesker, der har fortjent at skulle opleve det, du har været igennem. Men hvis du isolerer dig selv og holder det hele inde, det er meget sjældent, det hjælper. Og hvad hvis der ikke er noget, der hjælper? Der er altid noget, der hjælper. Vi skal bare finde ud af, hvad det er for dig.